Hallo. Okay, så vi skal bare spille ordentligt op. Ikke også? Kan vi lave med? Det bliver en nice video. Ej, det var prank. Jeg er på ind. Hej, krabelade med. Mig? Voice. altså, vil du have det? Altså, du kan jo bare sige, hvis det er, at der ikke skal have det på, at der ikke skal have dip på min læbe, altså hvis det er du gerne vil have, eller sådan noget. Chill. Nå, det er op på anden. Nice. Hvad var det? De er på numse. Hey, yo, what the flip? Hey, yo! Nej! Ej, hvad laver jeg? Chill. Hvad? Jeg skulle lige tænke lidt der. Spiller med krabbelademad, og jeg kan godt lide at lave videoer, men jeg laver ikke en lige nu. Det er slet ikke fordi jeg faktisk gør. Det gør jeg faktisk måske. Men hvad? Nå, hej Kralle! Hvor lang tid har du brugt på den der? 4 minutter! Så var det, hvor jeg klarede first try. Eller det kan jeg ikke engang, fordi first try, så faldt jeg bare ned. Det er Kralle. Okay, hvor langt op er den ikke også lige? Okay. Okay, så langt er den heller ikke. Nå nej, jeg klarer den snart. Du skulle mere en idiot. Du skulle det mest irriterende idiot nogensinde. Ja, jeg klarede det første try. Udover det var jeg døde først, men altså. Jeg klarede den på en måde first try. Hvis man ikke tager de første 100 gange med. 139 nu. 140. 151. Ej, det gjorde du. Og jeg har ikke engang spillet i 3 minutter endnu. Dør man sådan der? Det gør man vel også. Nej, okay. Man dør ikke, man bliver bare bounced 175 meter og bliver helt ragdollet. Hvad? Men hvad? Jeg er stok! Nå, okay, sådan. Hvordan kan du være 600 meter op? Det er du ikke. Gør du? Du er ikke allerede 600 meter op, vel? Nå. Jeg er ikke engang 200 meter op. Jeg er ikke engang 200 meter op. Hvordan? Hvad? Men jeg tror selv, du var 700. Hvor er det irriterende. Wow, så langt som du kan. Rundt med sig. Det skal bare blive ramt. Let's go! Og så husker vi hoppe over der. Hoppe over der. Hoppe over der. Ser du? Det er faktisk lidt. Okay. Okay, de begynder at være lidt svære.
Ja, sådan nogle små toiletpapirdimser, eller hvad fanden det er. Nå, så bliver man bare bagtaget. Når du kommer dertil. Jeg er banen efter den. Og igen. Eller sådan, der kommer også noget med, så er der sådan nogle mega svære, eller sådan nogle mega svære, eller der er sådan nogle hop, som, nice. Men der er sådan nogle hop, som er mega svære at se. Altså, de er ikke svære at hoppe over. De er bare mega svære at se. Sådan, i den bane, du er i gang med. Nej, jeg var lige ved den. Om der er så mange af de her paths. Jeg ved ikke engang, hvad er det overhovedet? Sådan nogle små puder med sådan nogle gummidimser eller noget. Nej. Det ligner... Hvad er det? Nå, hej, Krille. Man skal gøre det her i sindssygt. Men det ligner nogle af de der små karameller, hvor at så er der sådan... For eksempel så er der lakrids op i toppen. Og så er der sådan noget... Jøj! Og så er der sådan noget jordbær. Det tager også mega lang tid. Nå, men så... Men det ligner de der karameller, hvor at så i den ene, så er der bare sådan... så øverst, så er der bare... lakrids, og så ned, og så er der bare sådan noget jordbær noget. Krille, vi gør det sammen. Nej, Krille! Whee! Ej, jeg kommer også til at hoppe ned. Det er fordi, jeg har glemt at højre klik over. Jeg troede, det var klik. Eller jeg troede, det var sådan en venstre klik. Men nu så tryhard også lidt. Nej, jeg spiller i snart 20 minutter. Nej, faldt du ned? Hey, okay, det er det. Så kan du bare lære det. Hvad for noget? Idéer? Hvad er det for en? Seriøst? Ej, hold din kæft! Hvor er du ond? Det var bare ondt sagt, det der. Det var ondt. Ej. Det skulle du ikke sige. Du skulle ikke bare sige, jeg spørger dig. Du siger det til bare, om der er en knap, hvor det er, at man skubber hinanden ned. Og hvad er det for en? F minus. Nå, okay. Og så bare sådan, og hvor er den henne? Når bare det der, hvor du fik i matematik, og jeg tænker bare, bro, what? Ja, jeg er kommet til de der sådan halvskårede, hvad hedder stearinlys, som så plejer, eller, jeg kender ikke også det der sådan tør, nej! Det der tørre, sådan, hvad hedder det der tørre, stearinlys. Lige. Man kan det, kender ikke også de der, eller kender ikke også godt huske, de der små ost, hvor der var det der mærkelige tørrede, hvad hedder, hvad det her, det var hun. Så er der de der mærkelige tørrede, hvad hedder, mærkeligt tørrede, hvad hedder, stearinlys ovenpå. Og jeg kan bare huske, at da det var, jeg plejede at spise dem, så troede jeg, at det var en del af osten. Så jeg plejede bare at spise det med, og jeg tænkte bare, det smagte ikke godt. Og så nu har jeg bare fundet ud af, det må da jeg havde glemt at skrælle den. Fuck. Nej, det er faktisk heller ikke. Altså, det eneste ost, jeg kan lide, det er nok til burger, eller sådan. Det var sådan, altså det eneste ikke smeltede ost, jeg kan lide, det er sådan til burger, når man laver det selv. Nej, jeg faldt ned! Ja, det var der er også nogle mærkelige tegn, med sådan nogle skilte nærmest.
det er så ondt, det der. Det er så ondt. Det er så ondt. Det er så... Hvad er ondt, hvis de går på... Heroppe, ikke også? Så skal man gå i det... Heroppe, ikke også? Så skal man gå på sådan en mega svær og rund lignende dem ser ud. Altså, jeg på den her sorte dem ser ud her. Den er umulig. Det er det. Altså, den der du ved, den var easy. Men den der jeg ved, den er mega svær. Chill. Ej, så rammer jeg hovedstød ind i den der. Det er jo så svært. Jeg rage quit allerede, og jeg er ikke engang 500 meter oppe endnu. Og sådan der. Okay, jeg kommer ud til toget igen. Og klar, nu tryharder vi. Nu tryharder vi. Stå lige stille. Gør lige klar. Sådan der. Nu tryharder vi. Er vi klar? Nu gør vi det. Gør det. Gør det. Nå, anyway. Det er svært det her. Okay, jeg giver op. I do it differ only a before, guys. Serious?